Nej, gummishake. Helt seriøst. Hvorfor laver gummishake ikke gummishake til dem? Gummishake vil gerne lave gummishake til dem. Fordi en af dem vil have gummishake. Der er mange, der tror, at man dør gummishake. Det gør man ikke. Skal jeg sige, hvordan det gør? De synger sangen, og så drikker de det, så hælder de op af eller der er nogen, der bliver med dem som gummishake. Og det er fake. Så ikke tro på den. Hold trøjensingen. Læg den ind på YouTube og TikTok. On va dans la réserve. Oh, trop bien. Dans la réserve et dans tout l'espace. Nå, undskyld. Helt seriøst.